Tak fordi du havde tid til at mødes med os. Jeg skal lige have det åbnet jeres konto, der kommer en gul advarsel op. Vi har startet en selvstændig virksomhed. Men det er en virksomhed inden for... Det er konsulentfirma. Du gik for langt. For helvede, jeg var ved at få mig op på 50.000. Jeg er i startup-fasen nu, så vi havde også lidt bøvl med en kunde. Hey! For helvede, kom nu! Hey, her på det sidste, der er det som om, at det nogle gange strammer i brystet. Det, du beskriver, det kan jo også være stresssymptomer. Hvad med dit arbejde? Nej, det er sådan almindelig stress. Vi har en kreditforening, der kommer og sætter det her hus på tvangsauktion. Så finder vi på noget af skatten. Vi er Bonnie og Clyde. Bonnie og Clyde beskudt. Har vi en 20'er til tandfen? Så tag en 20'er i hans bakgris. Tandfen stjæler ikke for børn. I skylder. Så kan I vælge, hvad I har lyst til at lægge oveni til jeres egen familie. Jacqueline, det kan du simpelthen ikke mene. Lad os lige høre. Fabrice Fournier, hans firma omsætter for 200 milliarder årligt. Lige nu investerer han i et dansk beauty brand, som hedder Amanda. Amanda er vejen til Fourniers penge. Planen er, det er for Fournier til at tro, at han er ved at miste Amanda til sin konkurrent Joyer. Så skal vi ham til at betale og få hende igen. Esther kan komme tæt på hende. Hvad hvis hun bliver afsløret? Det er hun for den bedste. Hører du efter? Skal jeg lægge nu lige den der telefon? Hvad skal jeg sige? Det er det, det handler om. Du skal få hendes parader ned. Det er en helt god opdragelse, det her. Jamen, fortæl, hvorfor du skal være en del af mit team. Fordi jeg har brug for et arbejde, du har brug for en assistent, og jeg er den bedste ansøger. Der er hundredvis af piger, der vil slå ihjel for dit job. Ikke hvis jeg slår dem ihjel først. Hold kæft, hvor var hun god. Hun var pissegod. Prøv at snakke mine penge. Ja. Det skulle da noget af et familieforsagende, var. Jeg havde heller ikke lyst til, at du skulle være med til det her. Men det her, det skal løses. Hvad er der med mor? Can you wait till he's asleep, please? Far, jeg kan altid godt forstå engelsk. Lidt større fup-nummer, end vi to nogensinde har med. Je sais pas ce qui se passe. Hvis der er nogen, der skulle kunne få skoven under vores hjem, så er det jeg.